Fra smeltende is i Arktis til stigende vandstande i kystområder og ekstreme vejrfænomener. Klimaforandringerne rammer overalt. Professor Louise Sandberg Sørensen fra DTU Space er en af de forskere, der undersøger dem. Jeg får tit det spørgsmål, om man ikke bliver lidt deprimeret af at sidde og se på klimadata og se på, hvor store forandringer der sker, og det synes jeg faktisk ikke. Jeg tænker på det på den måde, at der sker de ting, der nu engang sker, men mit arbejde kan da hjælpe med at kortlægge dem og gøre klart for dem, der nu er interesseret, hvad det rent faktisk er, der sker. Mit navn er Louise Sandberg Sørensen. Jeg er professor på DTU Space, og jeg forsker i klimaforandringer og specielt, hvordan jordens isdækkede områder påvirkes af klimaforandringer, og det gør jeg ved hjælp af satellitdata. Jordens isdækkede områder, så iskapperne, gletsjerne og havisen, er meget vigtige komponenter i klimasystemet. Og det er de, fordi de er med til i høj grad at kontrollere, hvor meget af det stråling, der kommer ind i jordsystemet fra solen, der bliver reflekteret tilbage i rummet. Og forskellen på, hvor meget solenergi vi får ind, og hvor meget solenergi, der bliver reflekteret tilbage igen, det er det, der definerer temperaturen på jorden. Og man kan godt se for sig, at en overflade, der er dækket af is, den reflekterer meget mere sollys tilbage end åben vand eller jord. Hvis man ændrer på jordens isdækkede områder, så sætter det gang i noget, man kalder feedback-mekanismer, som faktisk gør i mange tilfælde, at tingene accelererer. Så når man først sætter gang i en proces, så bliver den ligesom stærkere og stærkere og stærkere. Et af de vigtigste områder inden for klimaforskningen er undersøgelser af, hvordan jordens is ændrer sig over tid. Med data fra satellitter kan forskere som Louise nu måle, hvordan Grønlands indlandsis udvikler sig fra måned til måned. Et eksempel på et mål, jeg har med den forskning, jeg bedriver, er at se på massebalancen af for eksempel Grønlands indlandsis. Så se på over en årrække, hvor meget større eller mindre bliver den. Og det bruger jeg så mange forskellige satellitdata til at se på. Og vi har nu fået metoder til kontinuerligt at monitorere, hvordan iskappens masse faktisk ændrer sig fra måned til måned og fra år til år. Nogle af de mest anvendte er højdemålinger, så der kan man bruge laser og radar. Ved hele tiden at have adgang til højdemålinger over havisen og over iskapperne, kan man sige noget om, hvordan de forandrer sig. Hvordan havisen bliver tyndere, og iskapperne også bliver tyndere. Et andet instrument er tyngdemålinger, så det er blandt andet fra GRACE-satellitterne, der er en amerikansk mission. De måler kontinuerligt jordens tyngdefelt, og hvis massen ændrer sig på jorden, så ændrer tyngdefeltet sig også, og så kan man aflede, at tyngdefeltsændringerne var meget is, for eksempel der er smeltet af Grønlands indlandsis. Derudover så er der mange missioner, der har optiske, faktiske billeder af jordens overflade, som vi også bruger i stor skala. De data, forskerne har indsamlet fra satellitterne, har gjort det muligt at gøre nye opdagelser og udfordre tidligere forudsigelser. En af de vigtigste opdagelser, vi har gjort sådan inden for nyere tid på baggrund af satellitdata, er, at vi har kunnet se, at iskapperne reagerer faktisk meget mere kraftigt på opvarmninger, end man troede, baseret bare på modelfremskrivninger. Og det vil sige, at vi nok bliver nødt til at justere vores syn på, hvor meget kommer verdenshavene til at stige på baggrund af afsmeltning fra Grønland og Antarktis. For at kunne forudsige og ikke mindst forstå klimaforandringerne bedre i fremtiden, kræves solide data og avancerede modeller. Der er nogle store ambitioner om at lave ligesom nogle matematiske modeller af vores jord. Man kan også kalde dem digitale tvillinger, for virkelig at kunne lave nogle scenarier, hvor vi kan se, hvad sker der, hvis vi gør sådan og sådan. Og grundlaget for sådan nogle digitale tvillinger eller matematiske modeller er data, så vi ved, hvordan systemet rent faktisk opfører sig.